Vi kører 2 forsøg i 2 reagensglas. I den ene der havde vi 0,1 molar saltsyre, og i den anden havde vi 2,0 molar saltsyre. Så skal vi se, hvorfor en reaktion der er hurtigst. Og vi kan se på forsøget, at den, hvor der er 2,0 molar saltsyre i, den bobler meget mere, så der er reaktionshastigheden væsentligt højere. Det kan jo godt se, det bobler med herovre. Det går hurtigt i højre side. Ja. Det må vi erkende, ja. Og det er den høje. Den høje koncentration. Det er jo klart, at det er en større koncentration, så. Så ud fra vores hypotese, som man godt nok overens, kan vi konkludere. Det er jo godt nok. Nå, ja. Skal vi have lavet den, der skal på køl nu? Grunden til, at vi har en øget reaktionshastighed, det er, at vi putter en 2 molar i, hvor der er flere partikler. Og ved flere partikler, der er der større sandsynlighed for sammenstød, altså en øget reaktionshastighed. Vi har her 2 reagensglas, hvor vi har hældt 2 molar saltsyre i, hvor at den ene den er frosset ned til 10 grader, og det andet reagensglas det er varmet op under bundsbrænderen til 70 grader. Og vi kan så se, at den er varmet op, der kommer flest bobler. Og så tager vi 2 propper på, og så ryster vi. Her er der propper. Der er propper herinde. Står lige Nej, det er... Jamen altså, hvad skal jeg gøre? Skal du ryste den? Ja, når vi lige har fundet en prop til hver. Det er fint nok, jeg skal nok få den på. Ja, det tvivler jeg ikke på. Skal vi tage proppen af? Ja. Vi tænkte, vi ville ryste for at se, om det ville gøre noget. Okay. Hvad er det, I har? 70 grader den ene og 10 den anden. Okay. Og de der vandbade? Ja. Hvor er de hen? Den er der. Den er her, den kolde, og den er varme. Så I er ved at varme en ny op, eller hvad? Nej, det er ikke rigtigt. Det er bare Det er bare den gamle, hun lige smider i. Fordi det er en god idé at prøve at bevare dem nede i det kolde og det varme vand. Nå. Fordi hvad sker der, når I laver reaktionerne? Har I lagt mærke til det? Hvad sker der her med opløsningen? Ja, det går til luft op i vand. Ja, Grunden til, at vi kan se flere bobler i det varme glas, er fordi, at der er flere partikler, der har energi nok til at overkomme aktiveringsenergien, og derved stiger reaktionshastigheden. Vi vil finde ud af, hvordan overfladeareal påvirker reaktionshastigheden. Vi tager igen 2 reagensglas, hvor vi i hver glas tilsætter 10 ml 2 molar saltsyre. Så vejer vi et zinkstykke af, og når vi har den nøjagtige vægt, vejer vi den samme mængde zinkpulver af. Efter dette tilsætter vi zinken i saltsyrene og observerer, hvordan reaktionen forløber. Hvis en af reaktanterne er et fast stof, går reaktionen hurtigt ved at findele det fast stof. Det vil sige, at vi øger overfladearealet. Når vi skal fremvise, hvordan en katalysator påvirker reaktionshastigheden, så tager vi 2 reagensglas og tilsætter 3 ml saltsyre af de 2 molar i begge glas, hvorefter vi tilsætter 1,073 gram zinkstykker. I reagensglasen tilsætter vi 10 dråber CO4, og så følger vi forsøget og ser, om der ser en forskel på 2 reaktioner. Vi skal blande rundt i det. Må vi godt tage og så ryste? Nå. Den gik sgu lige 2 år. Bøse. Hvad tænker I? Er I
Hvor skal det gå hurtigst? Så skal det i katalysatoren, Ja. og det øger jo hastigheden, ikke? Ja. Vi kan se i det reagensglas, vi har tilsat katalysatoren, at det går hurtigere, fordi vi tilsætter den til de kemiske reaktioner. Katalysatoren hjælper med at bryde bindingerne, den sænker aktiveringsenergien.